Internet er en af de bedste informationskilder. Jeg er sikker på, at man i Google med søgeordet multipel sklerose både finder patienternes egne historier, ting fra medicinalfirmaer og historier om sygehuse og sygehuskultur. Skleroseforbundet har masser af aktiviteter, og i forbindelse med sygdommen er den vigtigste kilde nok Avainletti, som forbundet omdeler gratis til sine medlemmer, og som indeholder alle mulige aktiviteter, som forbundet står bag. Derudover er der rehabiliteringscentret i Masku, som man kan søge til gennem Skleroseforbundets eget hospital eller plejecentret, og de er alle rigtig gode. Så har vi også de her støttepersoner, som man kan få oplysninger om fra forbundet, og som du kan ringe til midt om natten, hvis du føler, at det hele er ved at ramle, og du har brug for hjælp. De gør sikkert et virkelig godt arbejde, og den støtte, man får, er noget, som tager udgangspunkt i praksis, det vil sige det, som raske personer ikke er i stand til at give dig. Det vigtigste er at gennemarbejde tingene, at man får grædt bitterheden ud. Hvis man en gang for alle gennemarbejder alting og går hele vejen ned i sølet, er det lettere at træde hen til gelænderet og gribe fat i det for at begynde at stige op ad trappen igen. Den ting, som efter min mening holder sindet oppe, og som jeg har taget til mig, er at igennem at bevæge dig, ved du, hvad du stadig er i stand til. Så jeg holder mig i gang ved at gå ture. Jeg kan på en weekend gå 30 kilometer, og hele tiden holder jeg mig bevidst om, at jeg stadig er i stand til at bevæge mig normalt. En anden ting, som jeg bruger om sommeren som modvægt til at hvile mig, er, at vi har den her sejlbåd. Og når vi tager ud på havet, så kan du jo ikke hele tiden fare rundt i båden. Du er nødt til at sidde stille. Skrækbilledet var, at jeg skulle blive søsyg, men det viste sig tværtimod, at efter vi havde været ude på havet i 1,5 time, så sov jeg bare som et lille barn. Så den frigørende følelse af, at når du ikke har mulighed for at fare rundt, så er du i stand til virkelig at falde til ro. Den skal jeg også forsøge at tilpasse til mit normale liv.